Velkommen til Wine Factory. Mit navn Tobias Ligti, og ved siden af mig sidder Rasmus Bundegrejs. Vi sender i dag live, nej det gør vi ikke, men vi sender i dag direkte fra... Det kunne være fedt, hvis det var live. Fra Reims i Champagneområdet. Jeg tror, det hedder Rang. Ja. Jeg prøver at udtale det. Jeg ved, det sidste halve år, jeg har mødt nogle folk, der taler fransk, og hver gang jeg møder dem, siger sådan... Reims. Ja. Jeg tror, du udtaler dig rigtigt. Hver gang så kigger de på mig og siger, hvad mener du? Den bedste by i Frankrig. Champagnebyen. Det var det. Reims. Ja. Ja. Som er i sådan det nordøstlige Frankrig, sådan jamen, altså, 160 km fra Paris. Ja, jeg ved, halvanden time, eller ja, cirka halvanden time med deres tog, non-stop til Paris. Der er nok 200 km, så. Ja. Men hvis vi lige hurtigt skal turisten til en grim by, vi snakker om en tidligere afsnit også. Ja. Men. Hvis I er i Paris på en eller anden familieferie, hvor I lige skal have brug for en luft, have et lille rum, så tag det der lyntog, der går til Reims. Det er non-stop. I kan nå at drikke en flaske champagne ombord. Mm. Og så lander I faktisk på stationen i Reims, der ligger sådan forholdsvis tæt. I kan gå til katedralen, I kan gå rundt, I kan eventuelt lige få et besøg op på en af de der hus, der har kontor i Reims. Så man lige kan få lidt champagne smagen. Og jeg synes, det er et oplagt break, hvis man ser noget andet bare Paris, når man er i Paris. Lige sådan, præcis. Kom lidt ud. Og så ligger der også nogle sådan rimelig seriøse vinbutikker, også af champagne. Seriøse vinbutikker og seriøse Michelin-restauranter. Ja. Og seriøse restauranter i det hele taget, ikke? Og champagnekortene på de her restauranter, det er jo... Præcis. Det er det, man skal gå efter. Du kan gå ind på en restaurant, og du kan få champagnekort, og så kan du... Jeg drikker champagne under 50 euro i dag. For vintage. Ja, det er det. Altså, du kan... Det er jo da fedt, ikke? Præcis. Men altså, ligesom temaet for i dag, det er en bestemt årgang, det er 2005. Og så er det nogle huse, vi har besøgt dag, hvor vi ikke har kunnet lave besøg ude på stedet. Ja, en eller anden årsag. Optagelser derude. Så derfor har vi taget nogle flasker med fra producenterne, og har så tænkt os at smage dem her foran jer i dag. Yes. Og den første smage, det er som sagt Vintage 2005. Det er en lille producent, der hedder Pierre Morlet, som vi besøgte. Den Premier Cru. Premier Cru, yes. Så ikke en Grand Cru. Og vi kørte egentlig bare forbi, fordi Tobias havde læst en god anmeldelse af den, hørte en god anmeldelse, og vi havde lige, det lå på vejen mellem besøg 1 og 2. Så vi valgte at stoppe ind og banke på, ringe på. Kommer en dejlig fransk kvinde. Ældre fransk kvinde. Sød farmor-type, ja. Der kommer ud, kan ikke et ord engelsk, og vi kommer ind i hendes køkken, der lugter lidt gammelt hus, gamle mennesker. Og vi får smagt en vin. Jeg tror, det er 2005, vi smagte. Der var ikke nogen etiket på. Det var det, hun sagde, det udtryk for, ja. At det var Vintage 2005, vi smagte. Og de laver barnebarnet stod og hældt op. Ja, de laver også brygge, og de laver nogle andre ting, og så der er standard og så videre. Men det er altså et meget lille hus. Meget lille hus. Og det, vi spørger, og det der var fedt, det er, at vi sidder og kommunikerer lidt med vores franske, som der er absolut minimalt. Meget begrænset. Og så prøver vi at fatte, om vi kan købe noget Vintage 2002 i stedet for 2005. Og Tobias skriver ned sådan 2002 spørgsmålstegn på papir, og hun kigger bare på ham og siger sådan... No. Finish. Det er sådan, altså, det er ikke normalt for de helt små producenter sådan at holde store årgange tilbage og så sælge dem senere hen. Det er sådan, man har rimelig godt flow i varmelæret. Ja, præcis, fordi så er det, vi tror, vi køber en flaske af hende eller sådan. Vi kører lidt bag, så efter det smager jo fint nok. Og det er vintage, og vi kan få det for 16 euro. Præcis. Ja, endnu mindre, tror jeg. Det var der omkring. Ja. Så det var så vi købte lidt, og så kommer vi sådan, vi køber de her flasker, vi kommer ud bagved og ser hendes lager, og det er absolut minimal. Det er sådan en stor garage. Ja, præcis. Det er en stor garage, hvor der så står en palle med bryg, en palle med denisæk, og en palle med vintage, og en palle med rosé. Altså, ja, det er det. Så det er meget minimal. Avanay Valdeor hedder byen, Premier Cru byen, hvor vi er i. Og den ligger sådan på vejen fra Montaduran til Valdemaren. Ja. Og blendet, det er Pinot Noir og Chardonnay. Det vil sige, ikke noget Pinot Menu, men altså de to sådan store rosorer. Sådan en fin duft, fin næse med der er noget smør, der er noget nøde over det, men ikke kæmpe eksplosiv. Nej, den er ikke vildt kompleks, den er ikke kæmpe, den er ikke så intens, men du har nogle ekstremt attraktive, ekstremt sådan forførende noter, altså en cremet vaniljecreme, lidt sådan nybagt brød, sådan brioche ting, nybagt fransk brød med sådan smør henover, ekstremt attraktiv duft, sådan plisende i hvert fald.
Meget cremet, meget tilgængelig. Og så igen smagen her. Følger næsen det rigtig, rigtig godt. Vi har de her 3-4 noter, den spiller på. Og det der er rigtig godt ved den, det er, at den kommer ud i hele munden. Der er frisk syre, der er friskhed over det. Men du har samtidig de her komponenter, det her lidt bagerbutik, ja, pastry store. Men med citron henover agt, ikke? Præcis. Det er det, jeg synes, man får i smagen, som du også ser med friskheden. Du får noget citron, du får en citronsyre, som der kører. Og smithæble, du lige, ja, bider i. Præcis. Rigtig godt, rigtig godt balanceret produkt. Rigtig sådan rummeligt, fyldigt vin. Smager skide godt. Det er lækkert. Skal vi lige knytte en kommentar til 2005? Ja, 2005 årgangen er en glimrende årgang, men det bliver aldrig noget stort, og det er ikke noget stort årgang. Altså 2004 for eksempel, som kom lige før, var en bedre årgang. Vi har så siden hørt, at 2008-2010 skulle være en fantastisk årgang. Men det er sådan nogle ting, vi opdager senere hen, når det bliver frigivet vinene. Præcis. Så 2005, ok, men ikke noget fantastisk. Så hvis I ser det derude, det er ikke noget, man skal gå udenom, men på den anden side er det heller ikke noget, man absolut skal købe. Nej, præcis. Man kan sige, 2005, det er sådan som om, at når vi besøger, de har lavet vintage i 2005. Det er ikke sådan en årgang, hvor de siger, at vi laver ikke noget vintage i år, for det er ikke godt nok. Langt de fleste har. Men det bliver ikke en årgang. Det kommer ikke på hverken 2 eller 4 niveau. Nej, præcis. Godt. Og vi er ikke spytvand, så jeg... Jo, der er... Har vi spytvand? Du kan godt tage det. Mm. Det smager godt. Anden vin, vi skal smage i dag, det er et andet hus, vi besøgte. Det var første besøg her til morgen. Det var vores morgenmad, som de selv stod og sagde derude hos Pehu. Ligger i Grand Cru-byen Vassanay. Ja. Og det er deres 2005'er. Og man kan sige, at Pehu, de har ikke nogen danske portører. Det er igen et forholdsvis lille hus, der laver... De laver ikke... Hvad var det, han havde? Mark, kan du huske, hvor mange hektar det var? Jeg kan ikke huske, nej. Jeg kan ikke huske det. Men det var ikke nogen stor produktion. Vi var rundt og se hans produktion, og det var forholdsvis småt. Kæmpe, kæmpe eksport til Japan, ja, og til USA. Ja. Det er sådan hans store marked. Han har lidt i Norge og Sverige også, men han har ingen importør i Danmark. Man kan sige, det er jo sådan et label, man husker, når man først har set det. Og så den her gennemsigtige, kristalagtige flaske. Altså jeg vil sige, forfærdeligt udstyr. Virkelig, virkelig. Og ja, det er sådan... Hele hans serie, ja, går igennem med de her markante farver. Det ligner næsten Winefactory's business card. Ja, fuldstændig. Og det er jo også, kan vi sige, det har vi jo også gjort for, at vi skal huskes, og hvor du giver et indtryk, lige snart du ser det. Og det har man også det her, man husker det fandme. Man ved, Pehu Chimonet, det der med de ekstrem sådan enten ekstrem limegrønne, eller ekstrem sådan skrig-lilla etiketter. Ja. Men det er ikke klassisk, og det er ikke særlig elegant, synes jeg. Det var altså det var super hyggeligt besøg. Det var noget jeg selv. Så er der uden importør, fordi de har jo ikke en importør i Danmark. De så rigtig godt imod os. De var super cool. Der var en der godt kunne engelsk, så en der ikke kunne så meget engelsk. Ja. Han der ikke kunne så meget engelsk, det var som winemakeren, men man kunne virkelig fornemme sådan der var god energi, der var god humor. Ja. Der var Og jeg kunne rigtig godt lide winemakerens indstilling til hans vin, for det var sådan meget nede på jorden. Der var ikke noget sådan magi eller mystik over det. Det var simpelthen altså vi plukker nogle druer, vi gør det så godt vi kan. Så tilsætter vi noget gær, og så får vi noget vin ud af det, som vi så sælger. Det var meget sådan nede på jorden, og det kunne jeg faktisk godt lide. Og det der var, det er jo ikke en racontin. De er jo en negociant. Det burde stå et andet sted på etiketten også. Ja. Fordi, og det var noget, han selv gjorde grin med, de grinede lidt af det. Det var, at det her negociant, det er, hvor du køber druer. Men det eneste, de køber druer fra, det er deres familie. Ja. Der er simpelthen nogle familier. Del af familien, der ejer nogle marker, og så den anden del af familien, de laver vinen. Så derfor står de som rekortang, de står som negociant, og der var de sådan meget, der var noget, der hed NMF, negociant de familie. Fordi, de efterspurgt en ny kategori. Fordi det er sådan, det er inden familien det hele er, vi ved godt, hvad der sker. Fuldstændig. Vi køber bare druerne af min fætter eller min bror. Ja, i det her tilfælde tror jeg, det var mor og søn. Ja, det var sådan en stil, hvor at der var en, der ejer markerne, og en, der var vineriet, ja, i princippet. Ja. Godt. Super. Så altså Grand Cru. Og har vi sagt... Er noget blinde, det er... Chardonnay og Pinot Noir. Yes. Hvad mest Chardonnay? Man kan sige, Vassanay, og det er jo lidt atypisk, Vassanay, det ligger jo i Montalbano, som der er Pinot Noir-land. Mm, det er der, hvor der er mest Pinot Noir, eller hvor Pinot Noir har det bedst. Meget speciel duft. Og jeg vil sige, det her... Nu er det en flaske, vi tog med derfra, og det her er en meget speciel flaske, fordi ellers vil jeg sige, at Pehu Chimonet er en producent, der laver utrolig fokuseret vine med høj syre, høj klarhed, utrolig skarpe,
reduktive vine. Det her, det er anderledes end, end hans almindelige ting, vil jeg sige. Det her, det er mere sådan, du får nærmest en ostekarakter, du får noget, du får noget kælder, du får faktisk nogle oxidative noter i den, i duften. Så det, det er meget sjovt, det er meget anderledes. For du har både, jeg skulle sige, renhed, men også stadig de der ostenoter, de her, sådan, altså, man kommer ind i supermarkedet, bare osteafdelingen, der dufter lidt af alle typer ost på en. Ja, ja. Og du har virkelig også sådan nærmest altså sådan en noget baguette med noget grillet ost af en slags eller et eller andet, der er et eller andet helt specielt over det. Og der er også bare sådan noget, ja, et eller andet en lille smule brændt og røget ting over det. Okay. I smagen igen, det går nogle af igen, der er den her gyldne frugt, der er stadig æble, lidt mere moden æble. Mm. Det jeg savner lidt, det er sådan, den virkelig hiver fat i gummerne. Ja. Det synes jeg ikke rigtig, den gør. Der er stadig syre, det er en fin syre, men den er ikke sådan, nogen vil nok føle, den syre jeg godt kan lide, er aggressiv. Det er den bestemt ikke her. Mm-hmm. Den er meget afdæmpet. Den er der dog, hvilket er et stort plus. Du kan også mærke, at det er en god kvalitetsfrugt, det er god gylden frugt. Det er lidt efter lige før, det er sådan nærmest sådan en strøget tændstik, man har pustet ud igen. Så der er sådan nærmest sådan noget svoglet over det. Mm-hmm. Det er ikke fordi, jeg tror, han bruger for meget svogl. Der er bare et eller andet spøjs ved det. Nej, han snakker nemlig om, at han prøver at minimere sit svogl. Helt sikkert, ja. Og det gør mange af dem, vi besøger. Jeg skulle også sige, det siger de mange af dem. Alle sammen siger, at vi minimerer svoglforbruget. Ja, ja. Jeg synes, det her det er for nogen, der leder efter en meget, meget speciel champagne, som skal give noget, som man ikke får særlig tit. Det her, det er, det er lidt vildt champagne, det er lidt kultet, det er lidt, det er lidt specielt, det er lidt ekstremt. Så det skal man passe på med, når man, når man går ind til den. Men, men jeg, jeg selv synes, det er godt. Mange er syre, men jeg selv synes, det er godt. Skal vi smide nogle point på? Yes, det skal jeg. Altså anbefalinger, det kan næsten være lige meget. Fordi jeg synes, vi skal smide point på, og så fortæller vi, hvad det koster bagefter. Ja. Det er faktisk ret sjovt det kan at se prisforskellen med de to her. Mm. Udenbart så er jeg faktisk mest til Pierre Mollet, ja, som jeg nok kan give 91. Ja, det kan jeg godt finde på. Og så Pehu ligger 1-2 point under. Ja, og jeg synes, du skal have 90. Skal have 90, jeg synes, det er komplekst. Og jeg synes, det er godt. Og jeg synes, det er renheden er der stadig. Men det er virkelig med et stort beware skilt ved siden af, fordi køb det kun, hvis man har drukket meget champagne i forhold til sige. Det, der så er fedt ved de her to, eller ikke fedt, men, men sjovt, det er, at vi, vi laver nogle 1 point 90-91. Den her koster 15 euro. Mm. 16 euro måske. 14,8 tror jeg. Ja. Så den her koster 45 i deres gårdudsalg. Ja. Ikke, og det er også sådan, altså det er Grand Cru, det er Grand Cru. Der er lidt mere professionalisme over her, når man besøger dem og sådan noget, men, men ja, det, det siger noget om, hvad for nogle køb man kan gøre i hvert fald, hvis man lige... Og det er præcis, det er nemlig det, fordi når man er hernede og kører rundt, du kan få god champagne til under 15 euro, eller omkring 15 euro. Og jeg vil sige, det er virkelig et område, der er let at gå til, sådan som bare også nybegynder at have ned, fordi i hver by, man kommer til, ligger der mellem 20 og 100 forskellige producenter, hvor størstedelen af dem, de vil have degustation, det vil sige, de vil have smagning, hvor du bare kan komme ind og smage deres ting. Præcis. Især mange af de små der, der kan bare droppe ind. Som vi gjorde her. Det er godt at godt kunne fransk. Ja, men ellers, vi klarer os. Vi klarer det godt. Men lad os sige det for i dag. Ja, lad os gøre det. 2005 for nogle små procent. Vi sidder her i vores lejlighed i Rangen, som I kan se. Det er et fantastisk sted. Ja, det er godt. Skål. Skål.